Anpartsselskab af Magnus, Jørgen, Sofia og Bjarke. Generelt om anpartsselskaber. I firmanavnet skal ordet anpartsselskab eller forkortelsen APS indgå i navnet. Ejerne hæfter begrænset for virksomhedens gæld, da de kun hæfter med værdien af anparterne. Minimum startkapital skal være 80.000, og der behøves ikke at blive valgt nogen bestyrelse, fordi loven ikke kun stiller krav om, at der skal være en direktion. Fordel ved anpartsselskab. Der er lille økonomisk risiko for ejerne, fordi de kun hæfter med værdien af aktier. Der er også mulighed for, at flere ejere kan indskyde kapital i virksomheden. Ulemper ved anpartsselskab. Mange formelle krav skal opfyldes, f.eks. offentliggørelse af årsregnskab. Og desuden så skal man have et minimum kapital på 80.000 for at starte et anpartsselskab. Eksempler på anpartsselskaber i Danmark. Der er Fur Bryghus, McDonald's Danmark, Moland Holding, Masterrail Danmark og IBM Danmark.